Hvis vi giver en hånd til Vibeke, vi giver hvad vi har for i dag. Vibeke. Ja, det er slut. Super. Okay, hvordan er sletter jeg? Nyt køkken vil du have, og du tager tusindvis af. Skal du lige have cue? Ja, det er det. Okay. Sidste. Max Stener. Ja. Ændre i hus og hjem med bolig indretning viser kampen. Vil du mon nogensinde vinde over kris og stædighed? Det der jeres hjem er for os lige kærlighed. Som alle børn kender og elsker så højt, fordi du er der. Vibeke, Vibeke, det bliver bedre dag for dag. Hvis vi giver en hånd til Vibeke, vi giver hvad vi har for din dag. Som alle børn kender og elsker for din. Ej, det kan jeg ikke.